findes rigtig mange gode hoteller ude i Danmark. Faktisk tror jeg aldrig nogensinde, jeg har været på et hotelværelse, hvor jeg har tænkt, ej, her kan jeg ikke overnat. Jeg bliver nødt til at tage hjem. Jeg ved, at det kan ske rigtig ofte i udlandet, at man kommer til at vælge et fuldstændig vanvittigt billigt hotel, og så lever det overhovedet ikke op til nogen standarder. Men kan det lade sig gøre i Danmark? Det vil jeg altså finde ud af. Så jeg har simpelthen søgt på Google for at finde det dårligst rated hotel i hele Danmark. Og efter mange timer søgen, fandt jeg frem til et etstjernet hotel med rigtig, rigtig, rigtig mange dårlige anmeldelser. Så jeg har altså booket et værelse, som ikke kostede mere end 800 kroner. Hvad? 800? Var det 800, der stod? Det 800? Så koster det 800? Ja, det koster 800. Jeg har købt det, så nu må vi se, om det lever op til forventningerne. Lad os bare lige prøve at læse nogle af anmeldelserne, mens vi står her i Geeked. Ikke reklame eller noget, men altså, hvis I skal have gamingudstyr, køb det lige i Geeked. Så de jeg så faktisk ikke vidste, så er jeg altså medejer i Geeked, så ja, jeg arbejder simpelthen her hver dag. Kom endelig ind og handle hos os. Det kunne være rigtig nice. Okay, nu blev det måske til en reklame. Jeg skriver reklame for en sikkerheds skyld. Men dårlige anmeldelser. Lad os læse dem. Johnny skriver, absolut ikke anbefalelsesværdigt. Helt og aldeles nedslidte lokaler, snavset og misligeholdt, intet personale, ikke engang en elkedel på værelset. Synes det er at stramme den at kalde dette for et hotel og holde næsten samme priser som rigtige hoteller. En stjerne. Og han har så også lagt nogle forskellige billeder med, der blandt andet et billede her af noget gulvtæpper, som ser ret slemt ud. N.V. Mortensen skriver, et skuffende ophold, hvilket på ingen måde kan anbefales. Et hotel, der bedst kan beskrives som elendigt. Intet lever op til prisen og den beskrivelse, der er på nettet. Alt i alt et slidt, beskidt og ulækkert hotel. Udover dette er der meget lyt på værelset, og altanen kunne ikke bruges, da den var meget beskidt. En stjerne. Alt i alt lyder det på folk som om, at det her det er meget overpriced, virkelig slidt og dårligt og beskidt. Og jeg mener det, når jeg siger, at jeg faktisk ikke kunne finde en eneste 5-stjernet anmeldelse. Det synes jeg siger en del. Så nu er det altså min opgave at tage ud til hotellet. Jeg skal tjekke ind om en time og 10 minutter. Og der er lidt langt derhen, så jeg tænker, at vi skal til at køre. Lad os komme afsted. De her anmeldelser var ret slemme, men nu er jeg altså lige kørt herhen. Nu er det ikke for at overvurdere, hvor slemt det er. Men det her, det føles lidt som, hvis jeg skal til at lave en udforsker et forladt sted. Altså, jeg sidder og kigger på det lige nu. Det ser forladt ud. 800 kroner for det her. Så det er jo godt nok. Altså, det ser helt faldfærdigt ud. Prøv lige at se det der. Og prøv at se det oppe bagved. Ej, det ser altså ikke for godt ud, det her. Men ja, vi skal ind og tjekke ind. Jeg tænker, jeg kører et GoPro i receptionen. Kan jeg vide, om der er nogle mennesker? Det har jeg fået at vide på anmeldelsen af, at der ikke skulle være. Så jeg ved ikke, om der er en reception. Lad os hoppe indenfor. Ja, ikke så godt. Er det her indgangen? Jeg tror, det er det indgangen. Jeg har fået værelse 1. Kan jeg vide om det, fordi at jeg er den eneste, der er? Der er ikke et eneste menneske her. Lad os finde værelse 1. Jamen, det er bare her. Så har jeg fået en kode. Okay, vi er inde. Okay, lyset virker da. Det er da altid noget. Wow. Ej. Altså, hvis jeg havde betalt 300-400 kroner i Jylland, så havde det her været okay. Men det her, det er på ingen måde okay til prisen. Det her er altså værelset, og jeg har altså en enkelt seng her, som I kan se, så har jeg en lænestol, super fedt, et bord derovre, radiator, terrasse følger godt nok med, det er jo fedt nok. Vildt sådan rungeligt. Hallo? Hallo? Det lyder som sådan en hospitalsstue, et eller andet. Terrassen er altså ikke lige noget at råbe hurra for. Til gengæld er der god udsigt. Det tror jeg er det, der trækker prisen så meget op, fordi det er vandet. Og det er altså også noget, som folk har skrevet i anmeldelserne, at ja, der er fint nok udsigt, men altså, det kan ikke trække det her op. Det er meget gammelt i hvert fald, og det ser ud til, at det her det er rent nok, og så videre. Ja. Ej, det lugter faktisk lidt. Er det bare mig? Jeg er ikke den eneste. Nå, jeg ved altså ikke, om det er rent eller hvad det er, men det lugter lidt mærkeligt. Der følger håndklæder med. Tak for det. Ej, vent lige lidt. Der er en dør ind til det andet værelse. Hvad? Ej, det kan ikke være rigtigt. Inden bag den her er der altså en dør ind til værelset ved siden af. Og dørhåndtaget, det er bare taget af. Ja. Ej, det er så for mærkeligt. Det
kan man da ikke bare, kan man det? Åbenbart. Nå, men under alle omstændigheder, vi har altså ikke tjekket badeværelset ud nu, og det glæder jeg mig til. Alright, lad os prøve at tage et kig. Oh my god. Ja. Det ser da lækkert ud, det her. Men hey, jeg matcher! Woohoo! Jeg har ikke lyst til at snakke alt for højt, fordi der er altså en eller anden, der går frem og tilbage ude på gangen. Og jeg ved ikke, om det er en anden gæst, eller om det er en eller anden, der går rundt og holder øje med mig. Fordi vedkommende kunne se på overvågningen måske, at jeg havde et kamera med. Lidt nøjeren. Vi prøver at hoppe derud lidt senere for at se, om det er en medarbejder. Det her, det ligner en hospitals håndvask. Altså, er der vand? Der er der vand. Det er positivt. Ja, det virker. Der er badekar. Altså, det kan man da ikke klage over. Altså, to be honest, synes jeg ikke, det er så slemt. Det er egentlig bare sådan prisen, der gør, at det er rigtig, rigtig slemt, og man tænker, det er dårligt. Fordi selve hotellet, ja, ja, altså, man kan godt bo her. Det er ikke, fordi jeg vil løbe skrigende væk eller noget. Men det er ikke 800 kroner værd. Det vil jeg give alle ret i. Kan vi overhovedet komme udenfor? Ej, hvad er der også her? Ej, okay. Der søges bare... Ej, det kunne de da godt lige have malet. Altså, det kræver jo ingenting. Med de priser taget i betragtning, er det lidt vildt, at der ikke er mere budget til at gøre tingene i stand. Kan man gå på det her overhovedet? Hold da op, noget dårligt vejr, der er på vej. Okay, nu regner det også sindssygt meget. Okay, ja. Men mega fed terrasse, altså. Virkelig luksus. Altså, det var sådan noget vejr lige før. Nu kommer det her. Ej, det ser slemt ud. Nå, men det er godt, jeg har tjekket ind på mit hotel, så. Nå, men vi kan jo selvfølgelig lige sætte noget lys til, hvis den virker. Ja, den virkede super. Altså, så slemt er det da heller ikke, synes jeg. Lidt, men altså, Danmarks værste hotel. Jeg havde forventet værre, men det kan jo være, at det kommer senere. Vi skal jo både have morgenmad i morgen tidlig, vi skal også sove her. Jeg har fået at vide, at der skulle være rigtig meget lyd, der går gennem væggene. Og det kan også være, at der er nogle af de ansatte, der bare beslutter sig for at vække en, eller jeg ved det ikke. Det kunne være, at vi skulle gå ud og udforske hotellet en lille smule. Det tror jeg lige, vi gør. Inden jeg lige gik ud fra mit værelse, så valgte jeg lige at snuse lidt mere rundt inde på værelset. Hvor jeg altså fandt nogle flere ting, som måske godt kunne tyde på, at det her sted, det trænger til en renovering. Jeg havde selvfølgelig stadigvæk frygtet meget værre, men de her ting skal altså ikke være på et hotel til 800 kroner per nat. Okay, jeg har lige fundet ud af noget. Nu hvor det regner, så prøv lige at lytte herinde. Jeg ved ikke, om det er regnen eller hvad det er, men rørene larmer sindssygt meget her. Man kan også bare kigge op til under loftet, altså. Prøv at kigge. Ikke begejstret. Men ja, vi skal udenfor og udforske. Hotellet havde mange fejl, såsom for eksempel en flækket rode, og at gangene mellem værelserne lignede et hospital. Men det mindste er der nogle hyggelige billeder til at pifte stemningen op. Og så er det selvfølgelig også styr på brandsikkerheden, altså det er et pluspoint. Selve lobbyen er faktisk også fin nok og meget hyggelig. Der er forskellige loungeområder, en lille tassel minibar, hvor man kan få noget drikkelse, hvis man bare mobile-pærer. Der er et wifi-rum, hvor man kan sidde inde i. Og så er der nogle vildt hyggelige stole, som man også kan sidde i. Det eneste, der lige mangler, det er måske nogle andre gæster, fordi der er ikke en eneste. Jeg fandt altså også skiltet op til morgenmaden, men hvad står der? Legerum ovenpå? Det her, det er deres offentlige herretoilet, og de stinker af tis. Virkelig. Jeg tror altså ikke, det har været gjort rent i rigtig lang tid. Jeg kommer ned på værelset igen, og altså alt i alt, så er det altså ikke et super slemt sted. Jeg tror bare, folk de bliver skræmt lidt af stedet, kontra hvilken pris de har givet. Men det, som herr og fru Susanne de altså lige skal huske på, det er altså, at der er havudsigt! Så nu må de altså også lige baste ned med de der 800 kroner, som ellers sikkert bare skulle have været brugt til lørdags bingo. Men indtil videre, en 5 ud af 10 oplevelse. Der er ikke noget slemt, og der er heller ikke noget positivt overhovedet ud over havudsigten. Men det kan være, det bliver slemmere i aften. Regnvejret er stoppet, så jeg tænker næsten, vi skal gå ned til vandet lige og gå en lille tur. Det kunne være rigtig hyggeligt. Nu ved jeg godt, jeg lige har sagt, at jeg gerne lige vil gå ned til vandet, men jeg har så lige fundet ud af noget sejt. De har åbenbart en app, hvor man kan booke bord på en restaurant tæt på, og man kan bestille morgenmad. Jeg har lige bestilt morgenmad, og det kostede 75 kroner, men jeg har også fundet ud af noget andet. Nu leger vi lige, at man går uden for sit værelse. Sådan der. Den er låst. Jeg kan ikke komme ind. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der står åben dør, hvis jeg trykker. Det er altså ret sejt. Der er også en pinkode til værelset, men jeg synes, den der feature, den er altså ret cool. Men ja, vi hopper ned til vandet.
Jeg kom altså ned til stranden, og det var faktisk en super lækker strand. Generelt så ligger hotellet faktisk rigtig godt. Altså beliggenheden, den kan man ikke klage over. Jeg gik lidt op ad en badebro, naturen var fantastisk, og så fik jeg en virkelig god video af nogle svaner. Og jeg ved bare, at min kæreste kommer til at elske mig for, at jeg tog det her klip. Men altså, hvis jeg havde haft hende med, så havde vi nok ikke kommet derfra før om en halv time, så det kan godt være, at jeg ikke skal sige til hende, der var svaner. Lidt længere op ad stranden lå der altså en restaurant. Og den her restaurant har faktisk nogle ret lækre ting på menuen, så det kunne godt være, at vi skulle spise der i aften. Det må vi lige se på. Men allerførst skal vi altså tilbage til hotellet, for solen er snart ved at gå ned. Altså, hvad var det? 65, 77, 83. Altså, koden eller hvad? Ja. Hvad sagde du? 65, 77, 83. Nej, så har du en anden kode. Nå, okay. Så er det lidt unik alligevel. Nå, okay. Det var fra 3 værelser, det er samme kode på alle 3. Nå, okay. Ej, hvor sjovt. Det var lidt spøjst. Enten var det en, som der arbejdede her, eller også så var det en anden en, der boede her. Men han siger, at mange af værelserne har samme kode. Det er lidt spøjst. Og prøv lige at overveje, hvis det var, at det havde været samme kode, så kunne den mand teknisk set gå ind på mit værelse. Selv hvis han ikke er en, der arbejder her, men en, der bare bor her på et andet værelse. Det er lidt yikes. Det skal ikke være samme kode. Det er lidt nøjeren. Jeg har så gjort noget ret vildt. Jeg har booket bord på den restaurant, som ligger lidt ned af stranden. Men jeg har en tilståelse. Jeg har aldrig nogensinde spist på en restaurant alene før. Og jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der har det på samme måde, men at spise på en restaurant alene, det er svært. Man skal lige tage sig sammen til det, tror jeg. Men altså, det er da i hvert fald ikke den værste grænse, jeg har brugt i mit liv, så whatever. Menuen skulle være ret lækker, så jeg glæder mig lidt til det. Jeg tror, der er træretters eller et eller andet. Ja, træretters til 369 kroner. Det er jo sindssygt billigt. Altså, det er jo komplet modsat af det her hotel her. Så enten er det fordi, at det er en god pris, eller også så er det virkelig, virkelig dårligt. Men jeg glæder mig til at smage det. Men nu kommer jeg altså lige over og drejer kameraet, for I skal lige se den her udsigt, jeg har fra min altan. Prøv lige at se der, det er munden. Faktisk vildt flot. Når der ikke er nogen andre ting, der kan trække det her hotel op, så kan udsigten den i hvert fald. Men jeg glæder mig til at komme ned og spise, så ja, lad os se. Lad os se, hvad det kan, ikke? Jeg kommer ned til restauranten igen, og prøv lige at se, hvordan udsigten er med månen og det hele. Jamen, det er jo fantastisk, det her. Jeg ved godt, det ikke har noget med hotellet at gøre, men altså, den her udsigt ud over vandet, det er det hele værd. Men jeg kommer ind på restauranten, og jeg beder simpelthen om tre retter. For jeg tænker bare, at vi går all in og bare prøver. Altså, vi skal ikke holde os tilbage. Nu prøver vi bare. Tre retter, bum. Forretten, det er simpelthen laks, og jamen, altså, det smagte super, super lækkert. Så den kunne i hvert fald anbefales. Til hovedret, der fik vi noget kød. Og nu siger jeg, vi, som om, at vi er flere, men vi er kun mig, så jeg sidder her og har det rigtig lækkert, men altså kød smager godt, det smager fantastisk. Kæmpe skud ud til den her hovedret. Og til dessert, der fik vi en chokolade panna cotta. Den var altså også super lækker. Prøv lige at se et luksusskud, jeg fik af den her panna cotta. Altså. Alright, vi er simpelthen blevet færdige på restauranten, og altså det var faktisk super lækkert. Jeg kan ingenting se om, hvor jeg går lige nu, så det er jo fedt. Men maden var virkelig, virkelig lækkert, altså, og jeg gav 370 kroner for tre retters menu. Det synes jeg er virkelig, virkelig billigt til prisen. Men lad os hoppe tilbage på hotellet. Det er nu blevet klokken 9 om morgenen, og det tror jeg godt, man kan se på mit hår. Kan man ikke det? Jo, det kan man i hvert fald. Men vi skal altså til op og have noget morgenmad. Jeg glæder mig rigtig meget til at smage det, så lad os se, hvordan morgenmaden den smager her på et hotel til 800 kroner, som har én stjerne. Det bliver spændende. Jeg ved det, jeg ved det. I vil alle sammen vide, hvordan morgenmaden den var. Og så vil I selvfølgelig alle sammen have 7 rigtige lotto, men det er kun en af de her ting, jeg kan give jer. Vurderingen på morgenmaden? Altså, det var faktisk okay. Der var ikke det største udvalg til morgenmad, men altså det mad, som der var, det var faktisk super, super godt. Der var noget brød, og der var en masse forskellige pålæg. Der var noget yoghurt, noget mysli eller andre ting, nød og så videre, man ville have ovenpå. Der var varm kaffe, der var juice. Men det, de lidt manglede, det var nogle varme retter. Jeg savnede lidt noget røræg eller noget bacon eller et eller andet, så morgenmaden, det var en 6 ud af 10, vil jeg sige. Alt i alt har jeg altså en samlet vurdering af det her sted inde i hovedet lige nu. Men jeg venter med at give den. Det kan nu gå galt lige nu, så der var dog en ting, som var lidt besynderligt ved morgen. Og det er, at man skulle betale de her 75 kroner for at kunne komme derop. Men der var ikke nogen, der tjekkede, da jeg kom ind til morgenmaden, om jeg havde betalt. Har jeg snydt mig selv? Det tror jeg faktisk, jeg har. Fordi jeg kunne faktisk bare have gået derop om morgenen, uden at have betalt. Der var alligevel ikke nogen, der tjekkede. Så ja, det er lidt træls. Men det ville give mig dårlig samvittighed, hvis det var, jeg ikke lige betalte det, så... Det må man selv vælge. Alright, vi er på vej væk fra hotellet nu. Vi har lige tjekket ud, som egentlig bare kræver, at man træder ud af sit værelse. Tror jeg.
Der stod ikke lige noget omkring det. Alt i alt, så synes jeg altså ikke, opholdet herinde var så slemt, som mange får det til at lyde som om. Jeg synes, selve bygningen trak rigtig meget ned, fordi den har altså ikke været renoveret i rigtig mange år. Morgenmaden var god nok på kvaliteten, men der var ikke det største udvalg. Og alt i alt synes jeg altså ikke, det var så slemt i forhold til, hvis man sammenligner med hoteller, der er i udlandet for eksempel, så er et dårligt hotel i Danmark altså slet ikke så slemt. Beliggenhed var også god. Jeg havde udsigt ud til vandet. Min vurdering af hotellet? 5 ud af 10. Men i hvert fald så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med på den her video her. Hvis I har nydt den, så må I meget gerne smide et kæmpe stort like på videoen. Det vil virkelig være nice, og hvis I er nye, skynd jer ned og subscribe. Vi ses i den næste video på David Jæger-kanalen. Hej!